så alle sammen. Velkommen til episode 2 af min Let's Play. Jeg har ikke så meget liv. Og ja, jeg har lige gået lidt rundt og nakket nogle griser og nogle køer og noget. Men vi skal videre. Så. Hvad skal vi bo i? Skal vi bo i grotte? Nej, det gider jeg fandme ikke. Der kommer til at være nogle server Let's Plays, bare så ved det. Men ja. Jeg håber jeg er høj nu, fordi jeg plejer i de andre videoer har været noget så lav. Jeg tror det er løgn, så. Men ja. Så. Jeg tror, jeg skal bo i et normalt biome. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder, skov biome ting. Yippie. Det er noget med, at det kan, jo, det kan godt skade stadig. Nå. De har ikke fortjent at dø. Så, nu skal vi lave vores støthus. Nej, bare for sjov. Skal vi bo her? Jeg skal lige tjekke. Hvad sker der for de lyserøde får, mand? God, hvor det der bare godt. Nå, nu er der set noget om på Skype, som I kan se. Og den har en unge. Nice. Boing. Jeg stopper lige optagelsen, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Altså, for jer, der går dog bare til kun, så. Hej så, jeg er tilbage. Eller, ja. Jeg er tilbage, som jeg lige sagde. Og vi har fundet heste. Yay! Men vi har ingen sadel, så det sutter ret hårdt. Vi har ingen sadel. Fuck, der er meget liv. Hold nok. Nå, den er fin. Yes. Jeg kan ikke styre den. Fuck. Det er mega røv, man ikke kan lave sadler. Kan man ikke? Nej, det kan man ikke. Kan man ikke? Jeg har ikke noget string til at lave en lead. Ja. Gør det noget, hvis jeg tager det? Det er bare en sadel. What the fuck? Nå. Nu kan jeg lige få et træk, hvis I er survival, og I er nødt til at få noget. Så kan man gøre sådan her. Land world. Gør sådan der. Sådan her. Så kan du gøre sådan her. Nej! What the fuck? Nå ja, undskyld. Det er fordi, det er game mode. Nå, ja. Whatsoever. Sad. Jo, det er det, hedder. Jeg ved godt, det er måske lidt snyd, men altså, helt ærligt. Er det der, eller? Ja. Så. Nu kan jeg styre den. Sådan. Og mega fedt. Jeg har bare ikke noget name tag. Au. Nå. Nu sidder vi så lidt fast, tror jeg. Rid tilbage. Hvor højt kan den lige hoppe? Sådan 3 bloks eller sådan noget. Nej, 2 eller sådan noget. Ikke det, den kan hoppe. Jo, cirka. Er dens unge egentlig med? Nej. Nå. Oj. Nå. Jeg skal lige videre her. Ui. Ah! Fuck. Græskør. Cool. Ikke for noget, men hov. Og ja, nu har jeg også mit Minecraft name.
Lead. Nå, så er det nummer først. Lol. Og nu siger den, at der skal være et tal her. Lead. Okay, godt. Så går vi snart. Så. Hvor fanden skal du hen? Hus. Hvis den stikker af, jeg fucking slår den. What the fuck? Nej. Så. Så meget cheat er der faktisk heller ikke der. Ui! Brækker lige benene. Okay, kom her. Lille hestig hest. Hvor er den hen? Hvor er den? Sutdyr, mand. Der. Au. Ui. Ui. Au. Au. Og så er det bare mig, der skal tage skade. Mest skade. Tror jeg, det er. Hvor skal vi bo? Jeg kan ikke finde et sted. Yippie! Det ser sjovt ud. Ui. Nej, ikke noget vand. Sut. Ej, så går vi snart. Kom her. Godt. What the fuck? Jeg har der stadig snor. Hvordan fanden er det lige, man laver en fence? Ikke? Nå, jeg har heller ikke nok, tror jeg ikke. Det er ikke snart. Nej. Hvad fanden er det? Det er sticks, ikke? Jo, det er det. Håber jeg. Jeg er syg. Sådan der. Nu kan du blive hos mig. Jeg skal have en træ. Skal jeg cutte den? Uha. Jeg ved ikke, om jeg skal cutte den. Lort. Det tager lang tid, mand. Så. Det er nok til en chestplate, hvis jeg skal have armor. Ej, jeg tror, jeg starter med at lave noget. Jeg skulle hugge noget træ. Jeg ved ikke, om jeg skal cutte den her, og så bare vende tilbage. Nej, så kan jeg også lige. Det behøver jeg ikke. Pisse, det er jo ikke en server. Der kommer ja, det har jeg sagt tidligere, men nu siger jeg det bare lige igen. Der kommer også en let's play på server med, ja, med, ja, Philip. Og måske min ven Asger, som er med på min anden kanal. Eller ham optager den. Det er bare på en anden kanal. Og ja, jeg ved det godt. I første episode, der fik jeg ikke link til den kanal, så det.
Bimki boing. Jeg tror, vi går og sover med vores svær i hånden. Først og fremmest så gør vi sådan. Gå nu væk for. Sleep. Sleep. Baby. Au. Gå væk. Team up. Nej. Jeg gider ikke noget. Lige nu. Og hvis I skal kalde mig et eller andet, så lad være med at kalde mig Patrick eller sådan noget. Så kald mig Ari eller et eller andet. Bare sådan, det er en forkortelse. Altså sådan. Så det er jo sådan der. Hvis jeg skal skrive den. Hvad fanden laver du? Fuck. Jeg har sgu da ret meget træ alligevel. Men jeg tror lige vi rykker herover. Kom her, dit fede dyr, mand. Jeg tror vi sætter dig uden for huset, så du kan stå her. Eller er det for ondt? Nej, det er det vel ikke. Sådan der. Så skal vi have lavet huset. Jeg har den måske lidt mærkeligt design. Jeg ved ikke om I synes det er mærkeligt, men jeg synes det er ret cool. 1, 2, 3. Er det 4 nu? 1, 2, 3, 4, ikke? Eller hvad? 1, 2, 3, 4, 5. Nå, det er 5 høj. Lidt for højt. Okay, godt så. Så sætter vi en pæl. Ja, og så tager jeg den der. 1, 2. Nej, det er 3 der. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Boing. Nu når vi er i gang, så kan vi så godt. Og vi skal over i ørkenen, der er meget mere sand, så ødelægger ikke landskabet her. Har ikke noget dødt? Jo, det har jeg. Fandme ikke meget. Jo, jeg har sgu da hvad havde jeg egentlig stak? Havde jeg ikke? Du er træ, lol. Sådan. Sådan der. Meget bedre. Så skal vi lige herover. Jeg kan godt finde det. Og med min hest og det der. Ja, det kan jeg godt. Vi skal også have lavet en farm ret hurtigt. Og jeg beklager, hvis min stemme var høj eller lav eller et eller andet. Og ja, den var meget lav sidst. Ikke? Jeg vil gerne lige gøre sådan noget, så jeg kan se, hvor meget jeg har. Ja, det er omkring stik nu. Så. Dem her, det gider jeg ikke engang her. Det. Du, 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 du. Ja. Så er vi godt i gang her. Boing, boing. Ej, så falder jeg kraftigt med vent. For ring. Det er for dårligt. Har jeg nogen? Ja, jeg har. Har jeg crafted table? Nej, jeg har ikke. Boing, boing. Så skal vi snart. Det er så slet ikke færdigt endnu, vel?
Men vi kan lige så godt bare gå i gang. Og så... Ej, det må jeg ikke synge. 1, 2, 3... Nej. Ikke der. 1, 2, 3. Så bliver det også 3 langt, så det er godt. Så skal der være glas her. Og ikke for noget, men... Det her skal faktisk ikke være... Det var en fejl. Læk. Og så sådan glas, og så døren her. Sådan lige her. Det fandme egentlig være nice. Så skal der også være træer herunder. Ellers så gider jeg ikke. Sådan. Og så kan vi snart... Boing. Hvordan laver man dør? Nej, det kan jeg godt huske. Så dum er jeg heller ikke. Så skal vi snart... Boing. Og så skal der være glas udenom. Sådan. Ikke hele vejen udenom, men... Sådan her, sådan her. Altså ud i siderne. Fordi... Nej, også her. Sådan der. Pænt. Tak, tak. Jeg ved godt, det er pænt. Nej. Jeg kan godt lide at lave sjovt. Sådan der. Boing. Og så den her vej, der skal bare sådan være 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det er fandme kort. Så gør vi snart. Så er det stadig 3, og så er der bare gigavindue. Little horsey. Jeg har ikke lavet en farm, så jeg kan ikke give den, hvad hedder det? Hay, eller hvad fanden det hedder, hø endnu. Desværre. Og undskyld, hvis jeg kritiserede nogen med ved at sige det der. Altså, hvis jeg overhovedet kunne høre det. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Måske et... Oh. Lol. Så åbte jeg sådan en... Ser du bare sådan... Gigavindue der her. Nej. Lort. Hvordan ser det egentlig ud heroverfra? Det er smukt. Selvom vi overhovedet ikke er færdige. Så er det sådan her. Jeg kan godt lide at trykke shift, imens jeg går. Wing. Wing. Sådan. Så skal det gå hele vejen hen. Ja. Meget smukt. Ja, yeah, ikke også? Hvad sker der? Sker der noget? Og at den på en. Men det er fordi, det larmer sindssygt. Nå, jeg synes bare lige, det lægger lidt her. Gør det det? Ja, ikke rigtigt. Jubi. Nu kan jeg også gøre det her. Okay, jeg tror bare lige, jeg håber mere træ. Nu vi er i gang. Eller, det er vi ikke, men det er vi lige om lidt. Nej, det skulle ikke server, så kan jeg ikke se, hvor mange der er inde, når der kun er mig.
skål. Så håber vi det sidste her, så går jeg ind og laver en ny. Jeg har fandme kunne træde med hånden nu, når vi kan lave materiale til det. Det ser mærkeligt ud, nu når det ikke er færdigt. Ja, yeah. Så må det jo være. Så bruger jeg dør. Nej, fuck lol. Skal jeg sgu ikke have en hoe? Gider ikke. Nej! Nå, så har jeg en ekstra pickaxe. Jeg skal faktisk også lige have lavet sådan en her. 2 af dem. Ej, hvor er jeg god. Hvor skal de stå? Skal jeg gøre sådan her? Nice. Okay. Og så tager jeg det der, og så... ja. Men det var faktisk ikke det, jeg skulle lave før, som jeg sagde. Det var sådan en her. Mange tak. Boing. Ja. Og nu bliver det sgu nat. Hvor fanden er min seng her? Og så skal vi sådan sove. Ikke lige ved døren, det er fandme for nederen. Der. Så skal man ikke klikke lige derfor. Kom ind i. Jeg tror bare, jeg smider et muligt lort ind nu. Bare sådan. Det der, det skal brændes, og jeg skal fandme have det her og den her, fordi det er også godt. Og så sådan noget der, det skal ind, og sådan noget her. Jeg tror, jeg skal bruge ret meget mere. Jeg tror lige, jeg går sådan af til videre. For det er ikke sikkert, jeg skal bruge mere jo. Bare sådan 3 og 3 her. Så det vil sige, hvor fanden gør jeg nu af træet? Der skal jeg have lavet noget af det her om. Nej, lort. Sådan her. 9. Boing. Giv boing. Nej, kom nu. Dig kunne jeg godt høre. Så jeg nakker med en økse. Nøj, nu er vi slet 5. What the fuck? Nå, ja, det er fordi døren er derovre, så gør vi snart. Og så bare sådan en ekstra gigavindue. Igen. Jeg går lige der med en masse vinduer. En masse vinduer. Yes. Oh yes. Yep. Og så skal der så også være træ under, fordi ellers så... ja, ellers så er det bare mærkeligt. Det har jeg så ikke fået gjort her endnu. Og... doing, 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 doing. Nej! Så er jeg ikke mere. Lol. Sådan der. Døde hesten lige? Nej. Okay, vi gør snart. Kan jeg nå det? Kan jeg nå? Nej, det kunne jeg ikke. Lol. Og herovre, der skal bare sådan være ligesom der. Det er 4 vinduer. Så. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Doing, doing, doing. Og så har jeg så ikke mere, selvfølgelig. Så kan vi gå snart. Hej. Skodbanan. Nå. Men jeg tror, det er ved at være alt for episode 2. Det bliver måske lidt langt. Men så må det være. Eller sådan, at det hedder det. Så. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har optaget nu. Men jeg skal til at slutte denne episode af. Et glas mere.
det ikke det? Og så skal der ikke... Nej, så skal det ikke mere. Så er huset næsten færdig. Jeg er ikke bare dygtig. Hold af kæft. Så sætter jeg den også skævt op. Nej. Ej. Glasset er sat forkert. Nej. Lol. Det er skævt. Eller hvad? Jo, det er skævt. Det beklager jeg meget. Så går vi snart. Hvor er jeg god til at sætte forkert. Så gør vi sådan her. Nu gør jeg bare sådan her for sjov. Men nu skal vi til at lave det her op, så vi skal lige stikke os op. Det er sjovt at holde shift med, synes jeg. Hello, little horse. Når de har lavet det her, så slutter vi episoden af. Ej, det er løgn. Jeg skal... Har ingen saplings sut mig i øret. Nå, herovre. Og hvad? Der er flere heste. Masser af heste herovre. Hvorfor har jeg ikke opdaget dem? Dem tager jeg med lige om lidt. Det kører for mig. Og det er bare kører det der. Kom her. Godt. Er den med? Ja. Jeg skal lige have det med. Jeg har det stadig snor. Kom her ned. Tak. Kan du følge med? Jeg skal lige have det med. Den episode blev måske lidt lang. Sådan er det. Så må jeg jo bare pause den, hvis I skal noget. Og så videre senere. Kom her. Du med hest. Tak. Er du med? Ja. Er du med? Ja. Er du med? Ja. Er du med? Du skal med ind i huset. Men det er kun dig, der må det. Fordi du er hvid. Okay. Fint. Jeg tror lige, jeg laver lidt flere. Lol, der er glas. Okay. Sådan. Så skal vi bare lige overhente de andre. Når jeg hentede dem her, så afslutter jeg episoden.
Der er med mange herovre, mand. Så skal vi se, hvem der er bedst. Jeg har ingen sædler. Det er så sultne. Jeg tager bare nogle fra game. Altså det... Jeg håber ikke, det gør noget. Det er næsten ingenting, jo. Det er bare en sædel, helt seriøst. Ikke for noget, jeg tager bare 64, fordi... Nej, lort, man kan ikke stikke dem. Så tror jeg gør sådan her. Og så... Lol. Ej, jeg tager tid om det her, mand. Det tager jo 100 år, det her. Så. Kom så, horse. Kan den egentlig godt, hvis man løber? Ui. Hvis jeg hopper herned, så kan jeg hoppe op igen. Hvis hesten kan det. Dygtig hest. Sådan. Så kan jeg se mit liv igen. Den har meget liv. Eller sådan. Ligesom den anden. Ja. Så skal jeg lige tæmme den her. Kom her. Min. Bliv min. Fuck, den har meget liv i den her. Yes. Eddermame med at have en sædel på. Og det samme med dig herovre. Du skulle have en sædel på. Ej, ved I hvad? Det var alt for den gang. Så ved I hvad? Jeg afslutter herfra. Så ved I hvad? Vi ses bare næste gang i episode 3. Jeg tager bare hesten hen hurtigt, og så. Men jeg afslutter nu, så det var alt. Vi ses i episode 3. Eller, ja, hvis vi skal fortsætte på det her, så ja. Men, hej hej.